nu, det er, i hvert fald i gruppespillet var det GSL formatet de kørte. Og det er altså BO1 hele vejen igennem her. Og vi skal altså i gang med knife rounds, som bliver så vital for de her to hold her, fordi at hvis et af de her to hold her, de taber i dag, så ryger de altså ud af turneringen. Og der er altså noget lag på streamen og selve tv'et. Men som det ser ud, hold op, nu ser det altså ud til, at det er en 1-1 situation. Og Don Q sikrer altså Atlantis det spot over på CT-siden. Og der er godt nok meget lag på den her GoTV. Jeg ved ikke, om I andre I også kan se det, men det er vildt det her. But again, welcome to the viewers outside of Denmark. This stream will be cast in Danish, which I stated in the chat before and earlier on. So I'm just sorry about that. And let's get it on. I'm really glad that, well, I'm really hoping that you will stick through this match, even though it's cast in Danish, and I hope that you will support the stream and all that. But let's get it on. Vi skal i gang, pistolrunden. Og som vi kan se, så er selvfølgelig midten altså virkelig vigtig for, i hvert fald for tæerne, for at lave nogle plays. Og det ser ud til, at det lægger pænt meget lige pt. Og de får altså, som sagt, de får overtaget midten, så de kan altså lave et eller andet form for forvirringstaktik over for Atlantis Esports. Og Aki venter altså fint nok her bag ved ventrummet. Han får altså haste lige fra starten af, så en perfekt åbning for Atlantis. Og det betyder altså, at nu Soaker, han bruger så godt nok mange skud på for at få Santir ned, men det lykkes altså til sidst. Men de får så også plantet i samme ombeværing. Og Atlantis er altså ude i en 5-3 situation, som virkelig favoriserer dem. Og Body her får så rigtig fin kill inde på main. Han prøver så godt som muligt her. Han får så også ham i trucken. Men nu er han altså alene mod to Atlantis-spillere. Men det er altså Atlantis' Don Q, som formår at få det sidste kill. Og selvfølgelig også defuse. Rigtig fin taktik. De får lavet Recent Gaming med at få smoket her og herom omkring. Så Haste kunne altså formå at komme herop ind imod ventrummet, sammen med Maiden her, som kunne få lavet noget forvirring omkring B-rummet. Og som også lige får trukket nogle af spillerne med fra A og så over mod B. Og det resulterede sig i, at Recent de fik altså plantet, men kunne ikke gøre så meget i afterplantet. Men Muddy gjorde altså, prøvede at gøre sit bedste, fik altså 3 mand ned. Og han kunne desværre ikke afslutte det hele. Så, men 1-0 til Atlantis Esports. Recent Gaming er altså klar med at gøre noget her med nogle smokes ind mod A-sidet. Soaker han står så helt fastlåst derinde og bliver så taget ned af Muddy. Nu er der så lige pludselig Amarok herinde. Alex her lige ved siden af trucken formår altså at få 2 store frags her ind på det her A-site. Men altså igen, historien om igen. Recent Gaming formår altså at få plantet Alex med sit 3. store kill i den her runde her. Tabu her med rigtig flot frag. Den tendens fortsætter sig ikke for, hvor Mixwell og Don Q og afslutter opgøret. Eller runden hedder det. Og får altså runde nummer 2. Men med det lille sats, som Muddy kom lige lavet, så har de altså ikke helt råd nu til våben. Men de får så købt lidt Tech 9's og en enkelt P52, og så også lige en Deagle også selvfølgelig. Det bliver lidt, de går nok efter et 3. plant også, højst sandsynligt. Og ganske fint setup, som Mixwell Company har. 2 ind på sidet, og Don Q åbner altså også op mod Haste. Og alene igen, Soaker han er så helt ind på det A-side der, og de formår så for 3. gang i et streg, formår de altså få plantet. Og så er der altså lige pludselig op ad bakke for Atlantis Esports, selvom de er en mand i overtal. Mixwell her står så fint og får også lige prikket lidt til Santir, som er bagerst på sidet.
Og Mixwell, han får så rigtig stor frag lige ved rød container. Sådan så lige at stille ind. Og nu er det altså kun Tabu tilbage, og han rører altså hurtigt ned sammen med Sandsir tilbage ved hegnet. Og altså 3-0 til Atlantis Esports. Må man sige, at Recent Gamings bank, den er stor nu. Den er meget stor, og der bliver altså selvfølgelig også købt op. Yugi med AV'en. Og så de resterende har altså AK's med, næsten med fuld granater. Med undtagelse af Yugi, som har kun en nade og en smoke. Så man går ud fra, at Yugi han går så mod B-sidet. Det gør han så ikke helt. Nej, han tager simpelthen en i main. Og det er så Arki, der ryger ned. Indtil videre en rigtig god åbning for Recent Gaming. Så han siger for os lige sprayet lidt igennem blå dør. Tabu og Muddy, de arbejder lige så stille indad mod B. Hvor vi har så Don Q. Som står klar. Flasher lidt. Og kigge lidt. Han har ikke spottet nogen døde endnu. Men som vi kan se nu, der bliver der altså lagt op nu til et stort angreb for Recent Gaming. Og de går altså i gang nu. Og smoket habilt ind mod vendrummet for at sikre, at der faktisk ikke er nogen derinde. Og Alex han får altså godt nok taget en af Recent Gaming spillerne ned, men så kommer Yugi altså lige og redder dagen indtil videre. Og så ser vi altså Haste her virkelig går amok og går ind på sitet og tager Don Q ned. Og nu er der altså kun Mixwell og Soaker tilbage. Med mindre at Soaker eller enten Mixwell de får taget en ud, så bliver de bare nødt til at trække sig, og det gør de altså også nu. Så en første runde for Recent Gaming, som også er en uhyre vigtig runde også. Især når man tager pengene i betragtning. En rigtig fin åbning for Yugi lige fra starten af i main. Og resulterede i, at de kunne så fuldendgøre deres lille taktik imod B, og det resulterede så i, at de får så deres første runde i den her kamp. Men altså, ja. 3-1 til Atlantis Esports. Og jeg må nok tænke så lidt, okay, man skal nok passe lidt på deres aggressive spil. Yugi er sådan en habil AV-spiller. Og det har jeg altså også set rigtig mange gange efterhånden. Men altså både Sansi og Yugi, de kan altså godt svinge AV'en. Men primært er det altså Yugi, der er Mr. AV himself i Recent Gaming teamet. Lidt split igen. I har altså fået boostet Arki op ind i ventrummet, så han kan passe lige stille på i midten. Atlantis, Don Q her. Og spreder lidt igennem, så man lige kan få prikket en eller to. Lykkes altså ikke for tiden. Ja, så ganske fint setup, de har på midten, sammen med altså både Alex og Arki, som kan altså støtte hinanden hister her, sammen med Mixwell i midten. Det er ganske fint. Ganske fint indtil videre. Ganske fint passiv spil fra Recent. Som så begynder nok skal tænke over, måske skal de til at execute noget, og de execute altså også lige så stille her. Arki bliver altså godt nok fanget lidt på bagfoden, men lykkes for dem at stikke af meget hurtigt. Sandsir her, muligvis med første touch på hele kampen, og han får også Arki. Han piker altså lige Arki lige over smoken. Og så er altså lige pludselig gang i den inde på det her B-site. Og Alex, han får så to store åbninger. Og formår så at lave et eller andet rigtig stor forsvar ind på det her B-site her, hvor vi ser så Don Q tager to store kills. Og henholdsvis Muddy og Sandsir og Haste går så ned til Soaker. Og så er det lige pludselig 4-1 til Atlantis Esports imod danske Recent Gaming. Allerede der vil jeg nok sige, at de brugte lidt for meget tid i midten. Lidt for meget tid til at tænke over, hvad skal de egentlig gøre? De fik ikke spottet noget her. Her fik de ikke spottet sig meget. Og jamen, taktikken gik stort set bare død. Stort set. Og igen, Mixwell. Står altså rigtig fint til at spotte om nogen, der booster op. Op over taget. Okay, hvad det var for en flash, det der.
end en indøvet. Igen, lidt samme setup igen. Muddy spot, altså ryggen på matesene. Hvis der nu er en af hvis der nu er en fra Mixwells hold nu skulle gå offensivt. Et forvirringsgranater over til A-sidet. Men Atlantis Esports har altså ikke bidt på. Og jeg så til at se Muddy, han er altså yderst aggressiv. Prøver sig på at spotte de fleste steder. Og han kommer altså til at møde Don Q på et tidspunkt. Og den Molotov, den ligger altså rigtig godt. Til at kunne gøre skaden rigtig, rigtig fint for Atlantis Esports. Med et Aki her. 2 store kills ind på det her B-site. Bliver godt nok taget ned af Tabu, men så kommer Mixwell og redder dagen ind på sitet. Soaker kommer altså ned ind i venten og tager sig Yugi i ryggen. Med et fint headshot. Og altså 5-1 nu til Atlantis Esports. En rigtig, rigtig god defensiv fra Atlantis. Har virkelig formået at få sat Reason Gaming under massiv tryk. Og altså en fuld eko for Reason Gaming. Vi vil nok gerne ud af midten. Haste formår dog at komme ud af midten. Og Mixwell mister godt nok et skud, som man ikke burde misse. Og nu får altså Reason Gaming altså overtaget hele midten nu. De begynder altså at udfordre Mixwell. Mixwell, han går så også hurtigt ned her. Men så kommer Alex her to the rescue, tror vi faktisk. Men så kommer Sansier og får altså prikket ham ned til 2 HP kun. Men nu har vi altså AWP'en over hos Sansier. Nu vil jeg så se, hvordan han kommer til at rokere med den. Soaker helt inde på A-sitet. Og Yugi får så taget Soaker ned i perfekte stil. Og så Alex står så ved truck og har kun 2 HP ved sig. Sansier formår måske, og han formår så godt nok til Alex ned. Og så er vi altså ude i en 4-2 nu for Reason Gaming. Don Q op mod kort. Og kaster en rigtig fin granat. Og den rammer altså også på, den rammer simpelthen også på haste. Og nu er vi altså ude i en 2-2 situation. Yugi her med kolten. Don Q, hvis han spiller den her rigtigt her, og piker ved smoken, og det gør han altså ikke. Yugi formår så at tage Don Q ned. Aki her. 1 mod 1. Aki og Yugi. Aki har alle fordelene her, og han får altså også taget Yugi ned. Så altså 6-1 nu til Atlantis Esports. Hvor det faktisk så mere ud til, at Reason Gaming ville tage den her. Men bare lige en perfekt nade, og lige et par skudhister her, så blev det så resulteret fra, at det var altså en 4-2 situation til en 2-2 situation. Hvor Atlantis Esports havde alle muligheder derefter for at kunne tage den hjem. Haste og Company skal altså til at sætte et gear op nu. For at knække det her forsvar fra Atlantis Esports. Og igen, lidt blandet mix-up i sølvtaktikken for Reason Gaming her. Det er lidt det samme. De splitter lidt. Vi har som Muddy hernede, ved det her lille rum hernede, som spotter sig op mod B-sitet. Og prøver simpelthen på at beskytte sine mates mest muligt for dem, for eventuelt Atlantis laver et eller andet offensivt fra B, men det er altså ikke sket endnu. Det er faktisk ikke sket i nogen af de her runder her. Men stadig er det bare vigtigt, at det hele formår, som det altså kommer til at gå, sådan som det skal gå. Alex, en god position her, for eventuelt med en perfekt timing, kan altså tage et par stykker i ryggen. Han får også taget haste i ryggen. Eller rettere sagt, i siden. Og nu har vi altså hele Reason-holdet. De begynder så at sandwiche inde på A-sitet. Soaker her ved hegnet. Rettere sagt, NBK. Det er rigtig fint her. Jeg tror ikke, Sansier helt er klar over. Han får altså også taget Sansier ned. Han kan dog ikke tage Muddy ned. Nu er der kun Muddy tilbage imod 3 Atlantis-spillere. Han får så taget en mere ud fra Atlantis. Og nu er der så en situation, hvor Muddy han bliver så presset ned, og Don Q tager ham altså ned. Og så noget af en ensidigt show, vi har med at gøre her. Ikke så meget Reason Gaming kan gøre lige nu. De får så åbnet fint op, hister her. Men altså det der med
det der med at kunne komme ind på sitesene alle sammen, det er godt nok svært for dem lige pt. Og pengene, de siger altså også det samme. En Haste, der ikke i særlig god form lige pt. Skal altså til i gang. Og det er altså full rush ind mod B, hvor vi ser Alex, han står så klar til at tage imod Recent Gaming. Men prøv lige at se Tabu! Han får taget Alex ned. Et key member inden for, eller key member for Atlantis. Det ser vi altså Mixwell med 2 store kills fra den lange afstand. Og selvfølgelig de resterende fra Atlantis. Resterer virkelig, virkelig godt lige for tiden. Men det her, det er altså Copenhagen Games Lower Bracket runde 1. Som er selvfølgelig et BO1-system, som de kører ud her. Og den her kamp, den er så vital for begge hold. For hvis der bare et af de hold er, der taber, jamen så rører de ud af eventen. Så Recent Gaming er altså virkelig på hælden lige pt. Og skal altså til at finde det andet eller tredje gear frem. Der kan muligvis sætte det Atlantis hold her bare under en lille smule pres. Og vi ser Sogo her, han er altså bare i en smoke, gemmer sig over ved hegnet. Han står altså skide godt. Han står virkelig, virkelig godt til at kunne udnytte det her. Jeg tror ikke, han blev spottet igennem den smoke. Jeg tror ikke engang, de har spottet ham overhovedet. Han står altså rigtig godt her. Han får altså taget Haste ned. Han får godt nok lige prikket lidt til Sansir, men Sansir tager sig ham ned til sidst. Og så kommer Sansir med endnu stor frag imod Arki. Men så kommer Mixwell og Don Q og rydder lidt op i det her Recent offensiv. De får godt nok smoket. Yuki, han bliver taget ned til 12 HP. Han er presset nu. Han bliver taget ned af Alex. Så er det kun Sansir tilbage mod 3 Atlantis-spillere. Han skal altså virkelig præstere nu. Han får godt nok taget Don Q ned. Stadigvæk i en 1-2 situation for ham. Og så kommer Alex og tager Sansir ned. Men Recent Gaming, de formår sig forplantet. Men hvor lidt hjælper det nu? Ved at de ikke får nogen runde hjem. Og ikke får stoppet den her aggressive... Ikke aggressiv, men virkelig defensiv kanonspil fra Atlantis Esports. Jeg tænker bare, det andet eller tredje gear der, det er der bare ikke for Recent Gaming. De skal til at finde noget ekstraordinært frem, for at bare kunne få skaffet de næste 2-3 runder. De skal virkelig have enten 3 eller 4 runder på den her side. Mixwell bliver godt nok presset ud fra midten. Alex her står så perfekt, ligesom sidst, hvor han tog Haste ud. Og så har han altså også det gear der bare viser, I skal ikke messe med mig. Jeg er altså klar, jeg står klar her. Mixwell har i en rigtig, rigtig fin position ved kort. Venter bare på, at Recent Gaming, de viser snuden frem. Og han lige pludselig kan sige, hey, jeg står her. Igen, fuldstændig stillestående. De afventer på, at Atlantis, de laver en enkelt fejl. Mixwell. Han får godt nok ikke, altså han ser godt nok skulderen af Haste, men han får ham godt nok ikke taget ned. Alex står så fint, hvis nu det er, de har tænkt sig at køre igennem CT Mets. Arki står fint inde i ventrummet. Sogo i hans fine position her ved den smoke i midt. Jeg tror Haste, han har hørt ham. Står lige ved siden af den næsten. Og Recent Gaming, de gør sig klar til at komme ind på det A-site. Og de går så lige stille ind nu her. En ved hegnet. Don Q. Sammen med maten. Alex. Op ad kort. De får plantet igen. Nu ser vi det afterplant her. Yugi er altså ude i en 1-4 situation her. Får taget 2 meget hurtigt ned. Men han er tilbage, og han får altså granaten lige ved siden. Og Don Q afslutter altså runden. Og altså 10-11. Eller 10, hold kæft, 10-11. 10-1 til Atlantis Esports imod danske Recent Gaming. Og igen, Recent Gaming formår os at få plantet på det her A-site. Men afterplantsene, der har det bare ikke gået efter deres bog. Ser Arki, han er altså gået helt offensiv i midten. Og lige får lagt en fin molotov til at kunne prevent, der er nogen, der har hoppet derop og spottet ham.
ganske fin position her, men Tabu, han har så regnet den ud, og får så taget Aki ned. Det er altså et af de her momenter her, hvor at Recent Gaming skal til at tage fat nu, og sige, okay, vi har fjernet ham, der var aggressiv i midten. Det var deres midtspiller. Nu skal vi lave et play ud for det. Og som det ser ud nu, så vil de skal lave et play på B. Don Q står, han er godt nok gået over offensiv her, han bliver så også straffet på det af Muddy. Nu er der kun en mand ind på B, men der kommer også en hurtig gut her fra Alex. Op mod høj. Mixwell, han får taget Yugi ud, og så kommer Alex derefter og får taget 2 store frags. Haste og Sansier samtidig med, at det her runden her, hvor Recent Gaming de faktisk kan få skaffet deres anden runde. Men nej, altså Sansier bliver taget ned, men Soga har kun 10 HP. Og så kommer Haste til sidst og sikrer altså Recent Gaming deres blot anden runde i den her match. Man kan sige sådan, at hvis du har en rigtig god jernoffensiv på CT i cash, så kan det så resultere, at du virkelig godt kan lukke CT'en siden ned, hvor de her T'er her. Men blot deres anden runde nu, Recent Gaming, så skal de altså til i gang. De skal til at finde noget momentum. Og det kan jo ikke være bedre på det tidspunkt her, for de her er altså kun ude i pistoler. Atlantis Esports. Vi skal se, om de kan drage noget af de kan udnytte det her. Aki her vil altså lige boost maten op, lige for at kigge. Men da, altså, ja. Haste, der står så klar. Ganske fin position, de har stillet sig ud i her. Og han spotter altså hovedet på Alex. Så kommer Sansier så med lidt hjælp og får taget Alex ud i samme ombæring. Og noget af en situation, som Aki han er ude i her. Og han får så taget Sansier ned. Så det er altså lige pludselig udlignet til en 4-4 situation nu. Mixwell helt alene inde på det her B-side her. Og danser lidt rundt omkring med Muddy for at købe noget tid her. Men Muddy får så taget ham ned. Soga her med en rigtig fin 5-7 her imod Tabu. Kun 9 HP tilbage. Men altså indtil videre en godkendt runde for Atlantis, der har taget 2 våben ned. Aki her helt op på høj. Har fået spottet Muddy. Men ikke så meget at gøre der. Han bliver godt nok lige prikket lidt til, og 4 HP tilbage har han altså. Don Q nede i lower. Afventer altså, om de kommer frem. Men det gør de altså ikke. Og Muddy og Yugi får afsluttet ballet. Og altså 10-3 til Recent Gaming. Det begynder at se lidt bedre ud nu for Recent Gaming. De skal i hvert fald minimum have de næste 2 runder også. Så de går over til CT-hafen. Og forhåbentlig, eller formentlig, få lukket på opgøret. Men det kræver altså noget mod det her Atlantis-team, der virkelig har vist noget af en styrke på den her CT-half. Yugi her, den aggressive AV igen, ligesom sidst. Fik altså lavet en fin åbning her for et par runder siden. Men Muddy, altså helt ustyrlig, bare tonser ind, ikke tænker over noget. Håber at se, om han lige kunne få en, men det blev desværre helt modsat. Don Q tog altså imod ham med åben hånd, og sagde bare, der var ingen invitation her, makker. Du røg lige tilbage igen i køen. Så Recent Gaming er altså reduceret til 4 mand nu. Og Atlantis altså går, som det egentlig passer dem, stort set. De spiller den rigtig klogt. Og det er egentlig også det, vi godt kan lide ved CS. Haste her. Formår altså at tage Aki ned i ventrummet, uden Aki egentlig sådan havde lidt... Uden Aki fik nogle informationer på, at han egentlig var der. Rigtig fin molotov her. Men så ser vi altså Don Q her, han er altså i hopla lige i dag. Soga her med en rigtig fin lille spray pattern imod mod ham i main. Og Tabu han formår så at få plantet bomben til Recent Gaming. Yugi her med et rigtig fin kill imod bilen. Alex. Ganske fin positionering, venter på sin mates mod kort. Så altså Tabu med overblikket, der skal spotte, om der kommer en høj. Der kommer altså en høj der. Det formår dog ikke at connect de første par skud. Alex og Sansier starter altså ballet ud her. Don Q, altså nu er det Tabu, der er helt alene. Tabu bliver godt nok taget ned til sidst. Og det betyder altså, at det er sådan en runde til Recent Gaming. Der var ingen af de her, der havde
der havde kits, og de mistede altså lige pludselig alle deres våben. Det var en samlet op af en AK og en AWP. Så Recent Gamings 4. runde nu. Og det er så lidt et skraldkøb, som Atlantis de går igennem nu. Så det er altså, det skulle meget gerne være en sikker 5. runde til Recent Gaming, men man skal aldrig sige aldrig. Det er jo set før, at med sådan noget køb der, så kan man altså godt vinde en rigtig, rigtig vigtig runde. De vil altså gå helt offensivt. Så han siger, han får det godt nok at føle, at han får kun lige prikket lidt til dem. Okay, 12 og 24 HP og 66 HP. Og det giver så tegn på, at der skal gang i den over i B nu. Men det går ikke særlig hurtigt for Recent Gaming-spillerne. De afventer lidt for meget Aki her, får så taget en rigtig fin kæde ud på haste. Men Yugi får så lavet en lille retur. Er det ikke så godt nok prikket til Yugi? Og nu Atlantis, de går snart klar nu. De går snart klar til at begynde at rush ind her. Taber med en rigtig fin kæde her. Også det næste, muligvis også det tredje. Han får også det tredje. Og nu er der altså kun Don Q tilbage, og han bliver så taget ned af Muddy. En yderst vigtig runde af Tabu. Og sammen med, jamen det er også det samme med Muddy og Yugi, og selvfølgelig også de resterende to også. Der bliver skrevet GH. Og vi skal de her teams til at swappe lidt. Så vi kommer også til at se i Recent, om de har det, der skal til for at kunne få pistolrunden. Og så ellers trække den ud til resultatet 10-8, og så ser vi altså der fra den første våbenrunde, om det egentlig kan lade sig gøre for dem. Jeg ved ikke helt, min chat den er helt ødelagt, så det må jeg så undskylde. Det var godt. Så ja, men velkommen til den her cast her. Jeg hedder Jesper DMGZ Sørensen. Jeg er en af casterne for ES Puma TV. Og til alle jer, der ikke lige helt ved, hvem jeg er, så har jeg været tidligere 1.6'er. Jeg er også ikke 1.6-spiller. Og jeg har gået fuldt ind for casting nu. For et par, ja det er jo tror jeg nok en måned siden nu. Og der er sket rigtig meget siden da. Men altså, I kan se nede i hjørnet hernede. Ja, hvad kan man sige? Det midterste del af skærmen. Nederst, der kan I så se, hvor I kan følge mig hen. Hvor I kan følge ES Puma også. Så I kan se de daglige opdateringer. Altså, min anden caster er altså også Rasmus Stereo Engholm. Og vi caster altså gameshow. For sådan, lad os se. Det er, vi skal caste, jeg mener faktisk, vi skal caste her på tirsdag. Der skal vi lige caste lidt der. Vi ved ikke lige helt med opgørende nu, men det kan I altså se på enten min Twitter, eller ES Pumas Twitter, eller Facebook selvfølgelig, og det står så det hele hernede. Det står det hele der. Jeg ved ikke lige helt, hvad der sker lige nu med opgøret, lige pt. Noget pause, hister her. Men ellers, hvis I har nogle spørgsmål, så vil det være nice. If you have any questions, guys, I will be happy to answer them. And wow, 152 viewers. I am so happy. I'm so happy to see you all in here. So happy, man. If you have a few seconds time, go on and create an account on Hitbox TV and follow this channel. It will help us a lot with the support from you guys. Of course, we will stream occasionally for the Game Show League Season 2. And yeah. Og til alle jer nye seere, der er her 152 viewers lige pt. Jeg er virkelig stolt af, at der er så meget støtte omkring det her. Også omkring Copenhagen Games. Hvis I har 2 eller 3 sekunder, så gå ind og lav en Hitbox account. Gå ind på Hitbox TV/ESPumaTV og smid på den follow der. Det vil hjælpe os gevaldigt i fremtiden også. Og selvfølgelig, altså vi caster jo selvfølgelig også Game Show League tirsdag, onsdag og torsdag. Kommer selvfølgelig an på, om holdene de rescheduler eller et eller andet. Så, men jeg håber for alt i verden, at I støtter os, og det vil bare hjælpe os gevaldigt fremover. Så tilbage til kampen. Back to the match. I har swappet teams, begge to.
og vi skal til at se, om Reason Gaming de kan følge lidt op på den her mini-succes, de har haft de sidste 2-3 runder. Og vi må se, hvordan det hele det kommer til at hoppe ud. Igen, som det tidligere Eastern Wizards hold, a.k.a. alt muligt andet. Vi ser altså Tabo her foran kanonåbning på Mixwell ind på A-sidet. Og nu Atlantis, de har altså, de sætter sig flag for nu, og de vil så gerne ind på det A-side. Indtil videre har det bare været noget, jeg ved ikke, hister her fake. Haste får altså noget information ved at spotte ham i main. Og jeg ved ikke helt, hvad planen er for Atlantis. Don Q spotter sig lige så stille, om der kommer nogen i ryggen. Men indtil videre godt altså ikke. Ganske fint habilt spil for Reason Gaming. De får så holdt stand indtil videre. Og de er godt nok begyndt at trække en del over nu, ind på det side der. Nu begynder Atlantis at ændre mening, og de vil så gerne køre ind på B-sidet. Og det vidner altså til, at Body Company gerne vil derover, men det var bare endnu en fake igen. Endnu en fake igen. Fra Atlantis. Og nu hedder det altså bare det A-side, der de gerne vil ind på. Haste kommer altså til at være første mand, der kommer til at stå for skud. Han bliver godt nok taget ned til 7 HP. Og vi ser altså den her Tech-9 her bare wrecker igennem. Soaker her får godt nok lige noget af nade på sig, men han får også taget haste ud. Det er altså en tredje kæde i den her runde her. Kan det altså blive et ace nu? I pistolrunden. Nej, det var altså et ace til Soaker imod Reason Gaming. Muddy havde altså altid på sig 6 sekunder. Og der blev han altså faked på det grovligste. Det er jo helt vildt det her, det er jo helt vildt. Og kan det her muligvis sætte en stopper for, at Reason Gaming muligvis ryger ud? Det får vi altså se her om de næste 4-5 runder. Om det egentlig bliver det. Og vi ser, at de har altså fuldt sat sig nu, Reason Gaming, som man også ser på alle mulige andre hold også. Og de har så, Alex har så spottet Sansier. Ja, det her muligt være et lille tegn på, at Don Q her med en rigtig fin kill ved headshot. Muddy altså får godt nok taget Alex ud, men bliver selv taget ud til sidst af Don Q. Don Q her med sit andet kill også i den her runde. Eller undskyld, det er hans tredje kill i den her runde her. Og der bliver også ikke brugt så meget på de der scouts. Muddy kun med et lille simpelt kill. Kunne godt have fået ham ved headshot, men det kunne altså ikke lade sig gøre. Hvor man så altså en stor spillende Don Q virkelig bare sætte punktum for, at vi vil så gerne være her, også fra Atlantis. Vi får altså, Alex og han får altså besøg her, sammen med Don Q. Mixwell også. Og det var altså noget af et push fra Sansi, Yugi og Muddy, som resulterede i, at de bare blev kørt over. Tabo, sidste mand, bliver godt nok lige... han vil gerne have defragter. Han får også Aki til sidst. Men lige lidt hjælper det. 13-5 til Atlantis Esports imod danske Reason Gaming, som altså begyndte at se sit snit til enden for det her det nye danske Reason hold. Vi må også håbe, at de begynder at finde det gear derfrem og kan give bare Atlantis en lille smule modstand. Haste her, fuld offensiv. Noget af en lidt af en standard her. Han får 2 store kills i midten. Sammen med Yugi hjælper ham. Og det er altså en kanonåbning for Reason Gaming, der muligvis kan sætte en stopper for det her Atlantis hold. Muligvis gør. Yugi har ikke spottet fødderne på nogen af de 2 Atlantis-spillere. Og det er altså kun Don Q og Soaker, der er i live for Atlantis Esports. Yugi her er altså manden, der har midten. Og prøver også på at spotte lidt. Han har så spottet Soaker i main. Han bliver godt nok taget en lille smule ned her, men så kommer Yugi altså afslutter en lille battle. Og det er kun Yugi tilbage, men Haze bliver godt nok taget med i det her lille forløb. Men altså Reason Gaming med i kampen igen, lige så stille og roligt. Dog er pengene stadigvæk gode ved Atlantis Esports. Vi
Vi må så se, om Recent Gaming de kan altså følge op på det her. En perfekt åbning for Recent Gaming, hvor vi så Haste være hernede. Der var smukket fint nok til her. Han blev selv flashet over. Men han formåede altså at få ham, der stod her. Og så kom altså ham den næste herover, som også var fuldt flashet. Så virkelig en perfekt åbning for Recent Gaming. Og de fik altså deres 6. runde i kassen. Mixweather med fin movement. De vil altså gerne ind på det B-site. Men Yugi han bliver så nødt til at holde stand her i midten. For at få noget information. Nu bliver Muddy og Santias bliver sat under pres. Og det viser det altså på det groveste her, for Aki han tager altså 2 ned på det her B-site. Yugi her med lidt retaliation. Prøver altså på at gøre skaden god igen. Tabu her med noget aggressiv push ved lower. Sket særlig meget. Yugi og Tabu er altså dem, der er tættest på. Ser her, muligvis et backstab her. Det fungerede rigtig fint nok for Haste, men bliver godt nok taget ned til sidst. Så Recent Gaming er altså ude i en 2-3 situation, der kan altså godt blive, altså virkelig kan blive vital på dem her. Eller fatal. Alex her tager altså Yugi ned, og nu er det så kun Tabu tilbage. Ude i en 1-2 situation her, han har så spottet lidt on Q. Han får også taget Mixweather ned, han har så været i sådan situationer her før, Tabu. Jeg tror ikke, han har set om den smoke. Og han får også taget Don Q ned. Han er altså virkelig en clutchminister, den unge herre. Benjamin Tabu. Fra Recent Gaming. Han har altså gjort det her før, og nu gør han det altså igen. Viser virkelig, at det er altså nu, boys. Det er fandme nu. Der skal bare råbes og skriges. Kaldes ud. Vi kan godt det her, boys. Og altså en 1-3 situation for Tabu. Kan altså godt blive hammer vigtig for Recent Gaming nu. Hvor vi er så ude i den 21. runde. Atlanta laver lidt det samme som Recent Gaming gjorde. Rush muligvis ind på A. Og det er jo et fuldt teknikkøb. Ikke så meget at sige. Haste står altså klar med Colten. Får også taget den første ned. Tabu her står fint nok ved hegnet her. Han får godt nok taget en ud her. Imens han var blind. Men de har så allerede fået taget 2 ned. Atlantis. De formår så at få plantet Mixweather, Don Q og Alex. De 3 mand tilbage på Atlantis holdet. Alex tør så Yugi ned. Muddy her med noget af et spraydown imod Alex. Men formår så at tage han. Formår så at tage Don Q i samme tid med. Så er det altså Mixweather til sidst i en 1-2 situation her. Kan han spille den her rigtigt her? Han får så taget Muddy ned. 11 HP tilbage. Men Sansier sikrer altså en ny livlinje til Recent Gaming. Og altså 13-8 til Atlantis Esports. Jeg må sige, at det var virkelig en kostbar runde for Recent Gaming, der har mistet så mange våben på det. Og Sansier kunne lige så godt have været blevet skudt i den runde. Men jeg tror faktisk ikke, nej, jeg fik ikke engang fat i AVP'en der. Man kan sige, at det er en slags win for Atlantis, der formår at tage 4 Recent Gaming spillere ud, og formår også at få plantet. Så pengene er altså gode, og er altså også til fordel for Atlantis lige nu. Mixweather åbner altså fint op. Og ganske fint flash her fra Muddy. Så der resulterer så lige, at der står så 4-4 nu i mandstallet for begge hold. Tabu her står så fint nok ved hegn. Og flasher fint. Sukker bliver så taget ned. Og Tabu han fortsætter sig, hvor han plejer at gøre. Han får så taget 2 store frags. Alex er i noget af en situation her. Får godt nok taget 2 ned. Og nu er det sgu en Mixweather tilbage i det her opgør. Og han bliver så taget ned af Sansier. Og endnu en kæmpe runde til Recent Gaming. Og de fortsætter altså, hvor de slap for et par runder siden også. Og det bliver noget af et blandet pistolkøb for Atlantis Esports. Og virkelig en spiller, man kan highlight fra Atlantis, det er altså Alex og Don Q, der virkelig har sat sit præg på det opgør. Vi har ikke set så meget for Haste, og heller ikke for Sansier, men de har altså også leveret nogle runder, som virkelig har sagt noget. Og virkelig kan
gør noget for Recent Gamings fordel. Haste. Kanonåbning på Mixwell i main. Endnu en gang taktikken med at gå ind på A. Den er altså begyndt at rejse lidt nu. Haste her. Fuld blind. Har altså set ham over ved hegn. Får også taget Soaker ned. Tabu og Haste. Det er samarbejde. Men Agi med et sindssygt OS på Tabu. Yugi står så fint nok til at gå i krig mod Truck. Haste ved hegn og tager Agi ned samtidig med Sansi og tager Don Q ned. Så 13-10. Recent Gaming er altså begyndt at hælde ind på Atlantis Esports. Er det nu, vi kommer til at se, at Recent Gaming begynder at lukke lidt mere til det nu? Er det her det moment, hvor vi ser, at det danske Recent Gaming hold, de tager fat nu? Ganske fint habil setup for begge mandskaber. Recent Gaming, Tabu og Haste arbejder sig sammen ind på ADA-site, har fordelt sig en lille smule, hvor vi ser Muddy og Sansi har et kanonfint samarbejde ind på DB-site. Det er så ikke blevet udfordret særlig meget, DB-site. Det har været mest heavy over ved A, hvor Recent Gaming har altså formået at få lukket sådan dog et par gange ned. Og ikke særlig tit, men de har i hvert fald formået at lave de retakes, der skal til, for at sikre dem i de sidste par 5 runder. Pengemæssigt, der er det yderst nødvendigt for Atlantis Esports, at de vinder den her runde her, ellers så er de money broke. Med mindre de får et bomb plant, som de har gjort de forrige runder, som virkelig har hjulpet dem. Yugi, han bliver godt nok meget ned her af et Atlantis mandskab på 3 mand. Nu er der så Sansi og Muddy, der bliver lidt pakket ind nu. Okay, fint nok. Altså, Sansi, han får trukket noget opmærksomhed her, så jeg tror ikke helt, de har spottet Muddy endnu. Ganske fint. Det er ganske fint mig ned her af Recent Gaming-holdet. Sansi, Haste og Muddy formår altså virkelig at få lagt et tryk på nu på Atlantis Esports. Og nu står der lige pludselig 13-11 til Atlantis Esports. Et Recent Gaming-mandskab, der er nu i gang med at gøre det, som de skal gøre. Det er simpelthen at lægge ekstra tryk på. Og indtil videre fungerer det. Fungerer det altså virkelig. Ganske fint standard setups, de er i gang med at gøre her. Yugi her i midten med AVP'en. Også smukket Agi ud. Det er altså her Mixwell her med en fin placering i den smoke. Og det er altså Haste, der er tilbage på det A-site her, sammen med Yugi, der har valgt at trække op. Trække op for kort, og så imod. Og Haste, han spotter altså en mod main. Får også tagget ham, og han får også taget Alex ned i den her samombæring. Sansi her. Soaker, han er altså lige i den smoke, og Sansi får også taget Soaker ud. Haste her med hans 3. kill i den her omgang. Og så er der kun Don Q tilbage. Han tager sig Muddy ned. Og der er altså ikke så meget end at sige her end Sansi, og han har så hørt ham i midt. Men Don Q, han vil altså anderledes. Han tager altså lige Sansi ned i midten. Men stadigvæk Don Q. 16 HP. Dog fyldt med granater. Jeg skal til at lave play nu her. Yugi. Han har kun 15 sekunder tilbage nu. Don Q. Yugi her med en fin position. Virker nok flashet. Og så kommer Yugi og afslutter opgøret. Eller i hvert fald runden. Og altså nu 13-12 til Atlantis Esports. Og jeg tror ikke, de går efter... nej, det gør de ikke. De går ikke efter våben i den her omgang. Og der er sådan en Porsche. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Her. Ingen idé lige nu. Men hvis I har nogle spørgsmål, så skal I bare stille dem. And to all of you viewers outside of Denmark, this cast will be, of course, cast in Danish. But I will hope that you will stick through and watch this match with me.
And if you don't like my voice, you can just mute it. Well, I hope otherwise, of course. Men altså, der er pause nu. Jeg ved ikke helt, hvad der sker til event der. Der har været noget delay, der har været noget computer crashes for Aki, som har måttet nødt til at få replaced 2 computere, for noget blue screen og så videre. Så jeg ved ikke lige helt, hvad der foregår. Oh yeah, and if the stream is lagging, I've set it up so it is running at 1080p. So I have no idea what's wrong because I haven't dropped any frames in the last half an hour. Så, men i gang igen. 13-12 til Atlantis eSports. Recent Gaming har altså formået at gå fra noget af et svingende nederlag fra 5 runder, så helt op til 12 runder nu. Men igen, noget af et aggressivt push for Recent Gaming. Skal altså have noget information, og Tabu altså åbner og hele ballet op med 2 store kills ind i main. Er godt nok lidt fanget. Jeg tror ikke helt, at Aki han er helt sikker på, hvad der sker. Men altså, Soker kommer også til Tabu ned. Soker med sit andet kill i den her omgang her, men så kommer Alex og tager Sansir ned. 2-1 situation for Recent Gaming. Alex har alle muligheder for at gå eventuelt lave en enkelt lille HS på en af dem. Og så lave lidt mind games med den sidste. Men altså Recent Gaming, de står så parat og klar. Yugi bliver godt nok tagget lidt. Men lige meget hjælper det. Alex er altså noget i en situation nu her, hvor han skal tage et valg. Hvor fanden skal jeg gå hen? Yugi misser godt nok noget af et åbenlyst skud. Ser så her, han får så taget ham ned. I noget af en stil, men det viser bare igen Tech9's. Det er jo bare et genialt våben, og især i close range. Men uheldigvis for Tabu, der blev han altså lukket ned. Han kommer altså lige herind, efter at blive smukket her. Og så stod han altså fint heroppe, til at kunne tage imod 2 af spillerne her og her. Men ellers, så blev han jo flashet, og hvad ved jeg, og så blev han ellers bare lukket ned derfra. Og igen, noget aggressiv push for Recent Gaming. 3 mand aggressivt. Fra det B-site, men Don Q får også taget den første member ud af Recent Gaming. Og altså en rigtig hæftig start for begge mandskaber igen. Noget af et sats for Recent Gaming, men ja. Meget kan jo ske her. Soker her med et kanonfrag imod Yugi. Og så er det altså lige pludselig, nu bliver Recent Gaming nødt til at tage et valg her. Hvad bliver vi nødt til at gøre her? Body her, noget af et mærkeligt push, han laver. Muligvis for at kunne skabe noget forvirring på dem i midt. Nu bliver Recent Gaming altså nødt til at spille 1 og 1. Muligvis have en spiller ud på midten. Ace med kun 8 HP. Vi har så godt nok taget ned af Alex, som havde styr på ryggen. Santi her, han bliver snart mødt af et par spillere. Han ser altså Soker, mens han var ved at komme op der, men han misser godt nok det andet. Og det betyder altså, at Recent Gaming nu er i noget af en dire situation. Det er så Sansir, alene mand. Vi er nok bare nødt til at tage AV'en, og så bliver nødt til at spare. For de har altså ikke så mange penge at gøre med nu, Recent Gaming. Jeg var ikke helt stolt af, at de lavede det push her med 3 mand herop. Hvor de godt vidste, at Atlantis er så noget af et defensivt mandskab. Og der stod altså lige et par Atlantis-spillere her og her, for lige at tage imod dem. Så man kan sige, det er lidt... Altså det trade var jo fint nok. Men problemet var bare, så blev Recent Gaming-spillerne altså taget ud 1 for 1. Og det, ja... Det viste sig så at blive fatalt for dem i den her omgang. Og hvad vil Recent Gaming gøre nu? Vil de satse hele butikken? De satser altså hele butikken nu. De vil altså ikke gå efter draw. De har en eller anden plan med det her. Men lige hvordan planen skal være, det ved vi altså ikke. Det her, det er altså Copenhagen Games Lower Bracket runde 1. Hvor alt er BO1. Hvis en af de her hold her taber i den her kamp her, så ryger en af de her hold her altså ud. Og det er selvfølgelig mandskabet, som der taber kampen, der ryger ud af turneringen i
lower bracket A. Sanchia står så ved skraldespanden herovre. Ganske fint setup, som Sanchia og Muddy har. Virkelig et aggressivt et. Sanchia skal virkelig passe på, at han ikke bliver tagget, så de andre eventuelt kan høre ham. Mixwell her prøver så på at lave en ravage inde på det her A-side her. Han får så også tagget Tabu ned til et par HP. Muddy her blev altså lige blevet boostet her. Han får så taget 2 i ryggen. Han tager også det 3. Men så kommer Alex altså lige pludselig i undsætning her. Men et kanonplay af Muddy. Alex her får så 2 store frags. Og Don Q bliver godt nok tagget meget ned her. 28 HP kun. Yugi står så klar ved bilen. Prøver godt nok afskyde et lille skud. Og den ombæring, der er Reason Gaming altså helt på toppen igen. Ace står så klar, han har dog kun 16 HP. Men hvis Sanchia, han tager sig det fint nok. Han formår dog ikke at tage ham i ryggen. Haste. Alex tilbage imod 2 Reason Gaming spillere. Det er alt eller intet, og Alex kan altså ikke nå det. Han skal altså bruge 4 sekunder på at plante. Det resulterede så i, at Alex ingen penge har fået for den her runde. Og nu er Atlantis de altså ude i præcis samme situation, som Reason Gaming var før. Hvad bliver vi nødt til at gøre? Går vi efter draw? Eller hvad gør vi her? Og jeg tror også, Argy Company, jeg tror faktisk, de går efter draw nu. Reason Gaming har altså alle kortene på sig. De har alt, hvad de skal have nu. De skal bare lukke den her lige så stille og roligt ned. Det er i hvert fald en meget, meget svær situation, som Atlantis Esports er kommet ud i. Yugi her holder sig stabilt her i midten. Sanchia ved HS. Og så Muddy over ved etteren. Hvor vi ser her, at Tabu og Haste, de har altså det fine lille opgør her mellem sig på det her side her. Yugi her åbner altså op i midten. Begynder altså lige stille at tænke over, hvad der nu skal ske. Don Q her prøver på at lave lidt ravage ind på lige ved siden af B. Soaker her lige så stille går så ind igennem midten. Jeg ved ikke lige helt, hvad Soaker han laver der. Yugi han tager så Soaker ned. Jeg ved ikke lige, hvad det var til for. Sanchia laver det samme lille setup igen med Muddy, hvor han er lidt lokkemad for at lokke dem ind. Og så kommer Sanchia. Han har så spottet en af dem. Spottet en ved ventrummet også. Der er 2 ved et lille side her, og så Muddy og Sanchia med perfekt arbejde sammen med Yugi i midten. Og det perfekte spil for Yugi også. Det er at kontrollere midten så godt som muligt. Det er at spille for offensivt. Og igen, nu har Reason Gaming alle kortene på sig. Atlantis bliver nødt til at købe det, de kan. De har ikke så meget at gøre med, de har dog lidt head armor hister her. Men granaterne er bare ikke til deres fordel. Så er det altså nu Reason Gaming, de kan trække det her i land og gå videre. Bare den her kamp er imod Atlantis. Og så skal de altså op imod enten Team Acer eller Games for You. Det bliver altså et hurtigt rush ind mod B. Hvor vi ser, at Sanchia godt nok bliver taget ned med Muddy. Nu er der så lige pludselig en enkelt mand fra Team Atlantis imod 3 Reason Gaming spillere. Og den er så